springet fra gymnasiet til universitetet var selvfølgelig en omvæltning i forhold til det, man er vant til, fordi man er vant til at have et fast schema, og man skal komme til alle timerne, hvor der her på økonomi er helt frihed til at strukturere sin egen tid. Der er overhovedet ikke mødepligt, så man kan sådan set 100% strukturere sin egen tid og finde ud af, hvornår man skal komme til de egne forelæsninger, man har, og holdtimer osv. Og det har man 100% selv ansvaret for. Så det er en stor opgave selv at have ansvaret for sin egen læring og for at kunne nå det, man skal til eksamen.